Det er Alex. Velkommen tilbage til vores Sky Exchange 2 Lite-serie her. Efter jeg afsluttede sidste afsnit, hvor vi lavede det der Quantum Quarry, der prøvede jeg at sætte en af disse her, de her Mechanical Crafters, op herover til at autocraft mine diamanter ind til diamantblokke. Og det tog mig nogle forsøg at finde ud af, hvad der var, der skete, men hvis du putter en diamant ind i den her, altså hvis du åbner det her, og så putter en diamant ind i de her felter her, så crasher verden og korrupter din save file. Og det tog mig nogle forsøg at finde ud af, hvorfor det skete, og jeg blev nødt til at load en backup af min verden, så jeg mistede alt det arbejde, jeg havde lavet på de her. Og selvfølgelig Quantum Quarry udstyret har jeg mistet. Men det gør ikke noget, fordi vi fandt ud af, at den ikke var så effektiv. Men det her måtte jeg bygge om, så jeg har bygget om, så de alle sammen de store blomster, nu de store EMC-blomster. Og det betyder, at jeg stadigvæk genererer en hel masse af de her diamanter her, og jeg får stadigvæk en hel masse EMC ud af dem. Så det er rigtig fedt. I kan prøve at se herinde. 77 millioner EMC har vi nu. Men jeg tænker, at vi skal prøve at lave noget andet i dag. Jeg vil prøve at starte med at lave en builder fra tools her. Jeg har bare fundet tingene her. Brick machine frame, den er ikke svær at lave. Sådan. Og den her maskine her, den kan du bruge til at bygge strukturer i verden for dig, så du ikke selv skal bygge den. Så det er rigtig fedt. Den skal have et shape card. Det er den her. Der skal vi have noget brick. Yes. Brick, paper, iron og redstone. Så brick, paper, iron, redstone. Sådan. Og så lad os lave et shape card. Godt være, at vi skal lave et par stykker her. Sådan. Så kan vi bare lade resten være. Sådan. Så skal vi have en eller anden måde at flytte strøm på. Og jeg ved, der er noget, der hedder power cells i den her. Så de der to skal vi have herover. Dem skal vi have med. Og brick, det ved jeg ikke, om vi skal bruge. Jeg tænker, vi vil lave en almindelig. Man kan lave en lille en. Og så kan man lave den almindelige, og så kan man lave den store. Der skal vi lave det her Infused Diamond. Som jeg tror, jeg kan lave nu, fordi jeg fandt de her Dimensional Shards. Og dem har jeg fundet i de var i The End. Så jeg tror, jeg har dem nu. Dimensional, ja, så de er herinde. Så vi kunne godt lave dem. Jeg tror, jeg starter med at lave den her. Så vi skal have endnu en Machine Frame. Så skal vi have Prismarine. Hvordan får vi det? Nå, Philosopher's Stone med Quartz. Okay. Quartz. Så hvis vi tager en af dem, og så skal vi have vores Philosopher's Stone, som jeg bare har herinde i. Ja, så jeg bliver nødt til at lave alt det der om, der crashede sidste gang, og det betyder, at som I måske så har jeg stadigvæk de der 5 Nether Quartz hoveder der, eller ikke Nether Quartz hoveder, hvad jeg snakker om. De her Wither Skulls and Skulls. Fordi jeg bliver nødt til at load en backup. Der betyder, at jeg skal bygge alt det der om, og mit Quantum Quarry er væk. Men det er jeg ked af. Men det der, det var træls at skulle lave om. Det tog lang tid. Jeg skulle vente lang tid på diamanterne og sådan noget. Men det positive, det er jo så, at vi har fået de der skulls tilbage. Så lad os se. Den har en EMC-værdi, så vi kan lægge derinde i. Så skal vi have Prismarine. Vi skulle have nogle af dem der. Og hvad skulle vi ellers have? Skulle vi have Redstone, Blocks og en Machine Frame, Diamant og Emeralds. Diamant, Emerald og Machine Frame. Den der, tror jeg. Var det ikke sådan? Okay, yes, så kan vi tage den ud. Hvis jeg så stiller den her ved siden af, får den så strøm? Det gør den ikke, fordi, og det skal vi sige til den her. Hvis nu tager den der væk, det er bare til at flytte items. Får den strøm her? Det gør den ikke. Det betyder, at jeg skal nok... Hvorfor får den ikke strøm? Putter den kun strøm ud til siderne, eller hvad? Nå. Jeg vil se, om jeg kunne opbevare strøm i den her. Det er ikke sikkert, vi kan det. Så vi skal prøve at lave en eller anden form. Hvad var den der? Det der, det er en furnace generator, tror jeg nok. Ja, furnace generator. Der var et eller andet, vi kan lave... Vi skal have en generator med... Vi kan måske prøve at bare lave den der furnace generator. Så var den der ender pearl generator. Og ja, de der ting, vi kiggede på sidste gang. Undead, der kan man putte de der skulls ind i. Furnace generator.
Machine block, jern, redstone furnace. Okay. Machine block. Jeg tror jeg laver nogle stykker af dem. Har jeg det hele nu? Nej, jeg skulle have en almindelig furnace. Af en eller anden grund, så kan jeg ikke putte dem ind i den her. Det er lidt irriterende. Men lad os prøve at lave nogle stykker. 12 af dem. Fordi hvis jeg putter dem ind i den her. Hvis jeg shift-klikker den ind i, så får jeg EMC-værdien. Men den lærer den ikke. Der er nogen, så jeg skulle prøve at klikke den der. Altså nej, så dukker den bare. Søger den, eller hvad man skal sige. Skal jeg putte den der? Nej, så bliver den også bare puttet ind i. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal få den til at opbevare den. Lad os lige komme af med nogle af de her ting, vi ikke skal bruge. Machine block, der skal vi ikke have alle dem der. Væk med alt det der. Hvorfor havde jeg papir? Det ved jeg ikke. Lad os prøve, og vi skal have en anden form for coal. Coal, vi tager bare... prøv at se, hvis vi kigger på en block of coal, den er 1.152 EMC værd, og en block of charcoal er kun 288 værd. Så vi kan lige så godt tage charcoal, det brænder lige så godt. Så lad os prøve at sætte den der ned, og den der ved siden af, og så prøve at putte en af dem her ind i. Den genererer strøm. Hvorfor modtager den der ikke strøm? Nå, det er noget, man skal sætte det på en eller anden måde. Okay, hvis vi nu siger ind til alle sider, modtager den så strøm, så får den strømmen. Okay. Herover der kan jeg set all sides to accept energy. Eller så skal man bruge en wrench fra, hvad er det for en? Det er power cell. Hvor er de henne? Cell her. Det er fra RF tools wrench. Den der. Jeg tror ikke jeg har sådan en nemlig. Jeg har den der wrench, men det er faktisk det utilities. Så jeg skulle bruge lapis, to af dem. Og hvad var det sidste? En jern, okay. Iron. Lad os prøve at se, om vi kan lave den der, så. Sådan. Bop. Så har vi den der, og den tror jeg så, vi kan bruge til at klikke på de forskellige sider af den her. Det jeg vil se, det var, hvis jeg nu smadrer den, og så stiller den. Har den så husket sin power? Det har den. Fedt. Okay, og der kan jeg så bruge den her wrench til at klikke. Og I kan se, det står heroppe input, output og ingenting. Så kan vi deaktivere dem. Hov, okay, shift-klik, så samler den op. Okay, men det betyder, at jeg kan sætte den her, og så kan jeg putte strøm ind i den. Godt, fordi jeg så tænker, så vil vi gå ind i ind i the end. Jeg har faktisk gjort en lille smule klar derinde. Ej, ikke i the end, i another. Fordi så tænker jeg, at vi kunne prøve at lade os tage de her maskiner med. Den der mister lidt strøm, der er ikke lige nok at ved. Sådan. Fordi da jeg flyttede portalen herhen, i forhold til hvad vi lavede den derhen første gang, så ændrede stedet, portalen blev genereret inde i Nether også. Og når jeg gik igennem den første portal, vi lavede, så genererede den en ny portal derhen oven i mine, de der EMC-ting, jeg er ved at lave. Hvad laver du herinde? Hallo? Det er godt, du kan flyve. Så kan du flyve derned. Ses der på grillen. Okay. Så jeg tænker, at vi herinde skulle prøve at lave en eller anden form for farm til de der zombie pigmen. Så hvis vi nu stiller... Hvad var det nu, vi skulle have? Vi skulle have builderblokken, det kan vi tage senere. Vi skulle have den her. Der. Og så kan vi sætte nogle af de her rundt om. Og så hvis vi siger set all sides to in, og vi så sætter ovenpå til out, sådan. Så kan vi sætte nogle af dem her ned, nemlig. Så burde den generere en masse strøm. Fordi den her builderblok her, den skal have en masse strøm. For den strøm nu, den fik det strøm, der var i batteriet. Det er glimrende. Bob the Builder. Okay, fantastisk. Nej, ikke den. Vi skal have den der. Så skal vi have... Nej, jeg har kul her. Okay. 4. Så vi putter bare dem her ind i. Og så burde den generere strøm til den her blok. Ja, se, nu modtager den strøm. Okay. Og det vi skal gøre med den her builder space card, ja, det ved jeg godt. Så tager vi en af dem her. Og herinde kan vi så fortælle, vi højreklikker på det her shape card, når jeg har det i hånden. Kan jeg fortælle den, hvad det er, vi gerne vil have min builder til at bygge for mig. Så højreklikker, så siger jeg, at vi skal have en sphere. Hvad var det nu, jeg valgte? Jeg har lavet en test. En cylinder. Var det en cylinder, jeg lavede? Det kan jeg ikke huske. Cylinder.
Den skal ikke være capped prism torus. Jeg tror, det var en solid sphere. Og så jeg siger, at den skal være en høj, og så den skal være, lad os bare sige 65 gange 65. Okay, og det koster næsten 3200 blok. Så har vi nu fortalt det her kort, hvad vi gerne vil have. Så højreklikker vi det her, så putter vi det ind i. Så ligger det heroppe nu. Og her kan jeg så se preview mode til. Og så vil den så previewer den, hvad den vil bygge, hvis den får blokke. Okay? Og det ser jo godt nok ud. Det skal lidt højere op. Det skal ikke være hernede. Så hvis vi lige tager det ud igen. Og så højreklikker, og så ser vi offset. Så siger vi, at den skal bare gå, lad os bare sige 40 blokke op. Hvor langt skal de falde? De skal falde 35. Jeg vil have de der zombie pigment til at falde ned og dø. Jeg lavede en test på min testverden, hvor jeg faldt ned og slog mig ihjel med spikes. Men når jeg slår mig ihjel med spikes, så går det mere bøvlet og samle deres drops 50 blokke op. Okay, det er heroppe. Okay. Skal vi prøve at lave en? Jeg kan fjerne den rimelig hurtigt. Jeg kan godt nok ikke se ret langt. Har jeg slået det her til igen? Jeg slog det her ned, ja. Fordi jeg troede, det havde noget at gøre med, hvor langt jeg kiggede på, at min verden crashede hele tiden. Men var der ikke. Men nu kan vi se den der op. Det er fedt. Så skal vi give den en kiste. Chest. Lad os tage en kiste. Det er en skam, der ikke er en bedre chest, end de her almindelige kister her. Jeg tror ikke, der er nogen måde at opbevare. Så der er kun de her almindelige chests her. Så er der selvfølgelig, der er en anden måde at opbevare en masse items på. Det kommer vi ikke til lige nu. Okay. Så ved den, hvor den skal kigge efter items. Så skal vi have en lever. Det har jeg ikke lært den. Så skal vi have en couple. Og en stick. Så kan vi lave en lever. Det ved jeg nemlig godt, hvad man gør. Det har jeg prøvet før. Sådan. Bup, bup. Og så kan vi lige lære den det. Den her. Lever. Sådan. Fordi den skal vi nemlig sætte på her. Til den her. For at bestemme, når den skal arbejde, når den ikke skal arbejde. Så lad os prøve at tage nogle brick ud. Lad os lige putte nogle af de her ting væk, vi ikke skal bruge lige nu. De her ting, for eksempel det der ekstra shape card. Hvorfor render jeg rundt med 52 furnace? Det er stadig ikke nødvendigt. Sådan. Okay, så kan vi tage noget brick ud. Det er ikke sådan, man staver til brick. Vi skal bruge en hel masse af det. Hvad er det, der stod, at den skulle bruge 2000 eller andet? Smid vi dem herind i. Bop, bop. Sådan. Og så kan vi prøve at tænde den her. Og så går den i gang med at bygge det op. Skal vi lige se, om den gør det. Åh, stop. Se, den laver også det der i midten. Det skal den ikke. Jeg fik den til at lade være med at bygge det her i midten. Og jeg kan ikke huske, hvad jeg valgte for at få den til at lade være med det. Fordi jeg har ikke lyst til at... Jeg har ikke lyst til at... Hey, vi fik en gast her. At der skal være noget her i midten. Vi skal kun have de her ringe. Så jeg skal fjerne det her igen. Og der er heldigvis en god, nem måde. Jeg tager sådan en af de her hammer her. Så sætter jeg den på den store. Og så kan jeg bare fjerne det sådan her. Og de koster ikke noget, de her rigtigt. Så det gør ikke noget. Det er selvfølgelig træls, at jeg skal gøre det her. Men ja, jeg skal lige prøve at finde ud af, hvad det er for en setting, jeg skal sætte den der på. For at få den til at lave en cirkulær hul i midten. Det lykkedes mig som sagt over på min testverden. Så jeg skal lige finde ud af, hvad det var, jeg satte den til. Det kan jeg selvfølgelig ikke huske. Jeg skrev det ikke ned, fordi jeg er en tumpe. Så det vil jeg lige råde lidt mere. Så kommer jeg tilbage, når vi kan komme lidt videre med den her farm her. Se, det tager ikke så lang tid at rydde op. Det er bare træls. Okay, nu lykkedes det mig at lave en lille sfære, der var hul i midten. Hallo? Ej, hvad de fylder. Og det var ved hjælp af... Hvad står der her? Sfære. Ligesom en sæbeboble, en cirkel, en kugle. Vi skal have den op til 65. Jeg lavede en lille en for at teste. Vi skal have den op igen. Den skal være højere op. Ser det rigtigt ud? Nu skal vi have den her væk igen. Ej. Der er ikke noget, der er nemt nogensinde. Men den her hammer her, den er dejlig. Skal man ikke klikke hurtigere med den. Sådan. Det deroppe, det ser rigtigt ud. Skal vi prøve at se, hvad der sker, hvis vi sætter den i gang? Hvor mange er der tilbage her? Der er stadigvæk nogen. Okay. Lad os prøve at se, hvad der sker. Nu gør den det rigtigt. Fedt. Så skal vi bare have mere af den her. Hvordan har den?
Ja, okay. Vi bruger alt RF'en, men det gør ikke noget. Brick. Okay. Jeg skal bare have en masse af det der. Det koster ingenting. Så det er ikke ressourcerne, der er problemet. Det er mere RF. Okay. Bliver den færdig? Det gjorde den. Nu kommer der gast. Stop. Okay, det vi så skal gøre nu, der skal vi slukke for den. Og så skal vi have det her kort ud igen. Yes. Og så skal jeg offset den. Skal have den 2. Er det 3 op? 53. For at lave en etage mere. Lad os prøve det. Hvordan går det hen der? Den er næsten tom. Lad os prøve at flyve op og kigge, om det er rigtigt, inden vi bygger den. Se, det er noget nemmere end at gøre det i vanilla, det her. Der må kun være 2 blokke her imellem. Det er der også kun. Okay. Godt. Ja, ja. Jeg har set dig. Du er meget irriterende. Gå ikke med dig. Sådan. Så hvis nu laver den der, og så vi laver en tredje, som er et tag, hvor der ikke kan... Fordi nu spawner der også Enderman herop. Det har vi ikke lyst til. Vi skal kun have Zombie Pigman herop. Hvordan er du ikke død endnu? Død. Sådan. Så jeg laver lige... en etage mere, og så vil jeg simpelthen få den til at lave et låg også. Jeg tror, hvis jeg giver den half slap, så burde den lave det, eller så må vi selv lave det. Hej. Hov, nu kommer jeg til at kigge på dig. Der var Eggman, ingen undskyld. Undskyld. Nej. Gå væk. Jeg har ikke lyst til at ramme en af de der andre. Hå? Okay, væk med dig. Sådan. Okay. Vi skulle have nogle flere af dem der. Jeg laver lige en etage mere. Okay, nu har jeg fået lavet 2 etager, og nu har jeg fyldt nogle slabs i den her, og jeg bedt den om at gå op til 55. Så lad os prøve at se, hvordan den laver det her, om den laver lower eller, altså half, lower half slabs eller top half slabs. Den gør det herover. Okay. 55. Det er godt nok. Det er lower slabs, det her. Ja, vi skal bare have den flyttet en blok op. Okay, lad os prøve det igen. Ned med jer også. Sådan. Så skal vi bare lige have slukket for den der op. Sådan godt. Så skal vi have den her til at være offset 56 i stedet for 55. Så skal vi have nogle flere half slabs ind i den der. Sådan. Nej, derop. Sådan. Og så tænd. Og så lad os gå op og se, hvad den laver. Det er altså noget nemmere det her end vanilla. Flyv, din bums. Du er langsom. Okay. Det ser jo godt ud. Hallo? Hold op med det. Det er irriterende. Jeg kan ikke lide dig. Du er stor og hvid, og du lugter af sur tær. Sådan. Godt. Lad os prøve at stå her ovenpå. Kan jeg sætte en fakkel ovenpå den her? Det kan jeg ikke. Det vil sige, at ting kan ikke spawne ovenpå den. Fint. Så tager jeg lige dem her væk, og så får jeg lige den til at lave den her halvcirkel færdig. Eller det her låg her. Okay? Jeg tager lige lidt. Okay, nu tager den ikke flere. Jeg har stået og fodret den her med half slabs et stykke tid. Jeg skal også stå og lave dem, fordi jeg kan ikke se dem frem. Og det her, det ser rigtigt ud. Det her, det ligner en rigtig farm. Er de... Jeg kigger lige, om de liner op hele vejen rundt. Men det burde jeg gøre. Det bruger det samme shape card. Så det ser rigtigt ud. Så har vi 2 etager, de kan spawne på, de her gutter. Jeg kunne godt lave den 3 etager, men jeg tror ikke, det er nødvendigt. Så jeg lader den bare være sådan her. Den der kant derude, den forsvinder ikke af sig selv. Så nogle gange så fejler den lidt. Så skal man ud og fjerne det på den her måde. Det er sådan lidt... Jeg kan også... Nogle gange så kan man placere en blok. Ja, se, så forsvinder noget af det. Men det er ikke... Ja, så det duer ikke. Så jeg skal fjerne det her på et tidspunkt. Det behøver vi ikke gøre lige nu. Det er ligegyldigt. Godt, så skal vi... jeg tror sådan set ikke, vi skal bruge den her builder længere. Så, men vi kan bare lade den stå. Vi kan være, vi skal tage den her ned. Faktisk. Lad os lige tage det der ud. Og så tage den der væk. Fordi så står den bare og putter strømmen ind i det her. Og så kan vi samle det op og beholde strømmen. Så det er fint nok. Så vi skal ikke bruge det her længere lige nu. Så det kan være, at vi skal bare prøve at flyve derop og se, om vi kan lave noget deroppe. Hvad har vi herinde? Vi har de der slabs. Dem kan vi bare lade være. Vi skal ikke have noget af det der med. Hvis vi så laver et sted...
hvor vi kan stå måske her, og så skyde på dem, så de falder ned og dør, og så vi samler tingene op med hoppers. Hvis de nu falder ned på hoppers, og så vi putter hoppers ind i en af de der energy, en af de her gutter her, kondenser, så bliver det bare lavet om til noget andet, diamanter for eksempel, eller sådan noget. Så, men hvis vi lige... Brick, jeg kan virkelig ikke stave til brick. De samler flere bricks, fordi de er gode at bygge med. Okay, og så vi tager 1, 2, 3, og så vil vi lige tage en wand. Det er så dejligt, at jeg skal tilbage og hente noget. Okay, og så vil vi lige lave en gangsti til ind i midten her. Sådan. Whoop. Og så vi gør det samme herover. Fordi så kan vi nemlig stå i midten og skyde på en af dem med vores bue, og så burde de komme løbende hen imod os. Og så kan vi få dem til at falde ned på de der hoppers. Og der har jeg et andet lille trick, men det kommer vi til. Jeg tror lige, jeg laver det her. Hov, den der skal ikke være der. Og så gør jeg lige klar til, at de kan løbe ind imod midten. Vi skal også have lavet nemlig sådan, at de kan komme fra den her etage ned der. Så vi skal lave et hul, hvor de kan hoppe ned igennem. Men det finder jeg lige ud af. I kan se, det virker fint. De spawner helt vildt heroppe. Så det er rigtig godt. Så skal jeg bare lige have fjernet dem her, tror jeg det var. Jeg besluttede mig for. Yes. Jeg arbejder lige lidt videre her. Og så er jeg tilbage lige om lidt med lidt fremskridt. Så er jeg kommet lidt længere. Se. Vi skal lige sætte et crafting table et eller andet sted. Lige vil jeg fjerne det igen. Jeg har lavet lidt her nu, så med pigmen, de går henad her. Når jeg slår på dem, så bliver de sure, så går de hen imod mig. Og når de ser de her trapdoors, så vil de bare falde herned. Og her skal vi så sørge for, at de ender i det hul her og falder ned på den platform, jeg lavede dernede. Den skal, som i pigmen, skal falde 35 blokke, så dør de. Og jeg tror, der er 38 blokke dernede, fordi det her, det er Y118, det står her, 118. Og den der nede, den er på Y70 eller 80 eller sådan et eller andet. Det burde være nok. Så tester vi det og finder ud af det. Det vi så skal gøre nu, det er, at vi skal sørge for, at de bliver skubbet derfra og hen i midten. Og der kan vi faktisk lave noget, der hedder conveyor belt her. Det var måske rigeligt. Nå, pyt med det. De fungerer på den måde, at når du peger på en blok her, så kan I se, at der er ligesom fire trekanter. Og så alt efter, hvor mit lille kryds det er inde i den trekant, så vil den så komme til at pege i den retning. Så hvis jeg gør sådan der, så kan de pege mod hinanden. Og så hvis man lander på den, så... det dur ikke. Okay. Lad os tage dem væk. Hjælp! Væk med dig. Sådan. Godt. Det vil sige, at jeg skal pege i spidsen af blokken på den her måde, for at få dem til at pege i den samme retning. Alle sammen. Okay? Og når de siger zombie pigmen, de så falder ned her, så burde det her fungere. Så nu kan vi lige putte dem her på, og så kan vi faktisk teste den, fordi sådan vil jeg være færdig til at teste. Vi har ikke noget måde at samle de der drops op endnu, men det gør ikke noget. Og grunden til, at heller ikke vil bruge spikes, det er fordi enten så vil de droppe XP. Jeg ved godt, der er nogle spikes. Jeg testede det faktisk med de her iron spike, de slår dem bare ihjel, og så dropper de ikke, hverken de der mønter eller XP. Så dem kunne vi måske bruge, men det gør det bare mere bøvlet at samle tingene op, fordi så skal vi have sådan en lille tog til at få rundt nedenunder for at samle tingene op igennem de der spikes, ligesom vi har oppe i mobfarmen i oververdenen. Men det her, det burde sådan set være okay nu, hvis jeg skyder på en af dem nu. Og jeg har faktisk ikke fået lavet, så de kan komme ned, men det burde ikke være noget problem, fordi hvis jeg nu gør sådan her... Burde de løbe herhen, og så hoppe ned, tror jeg. Vi kan selvfølgelig også lave en trappe, men jeg tror bare, jeg gør sådan her, fordi så kan de hoppe derned og lande der. De har ikke noget imod at hoppe tre blokke ned, hvis man kan sige det sådan, eller to blokke ned. 1, 2, 3, 5. Okay. Jeg tror, det her det er godt nok. De der, de er ligegyldige, de er ingenting værd. Så. 1, 2, 3, 4, 5. Det er bare en test, det her. Så bare lige fjerne det her. Og herover det sidste sted. Og så kan vi pynte den og gøre den pænere og sådan noget. Jeg tror egentlig godt, at jeg vil lave noget af det om til glas. Se, har jeg noget glas her? Fordi jeg kan godt tænke mig at lave den her platform om til glas, så jeg rent faktisk kan se, hvad der foregår.
glas. Okay, vi har lilla glas eller almindelig glas. Gray. Kan vi lave, har vi ink? Det har vi. Og så har vi, hvad skal vi skrive, bone, hallo, bone meal. Det her, og så kan vi lige lave noget af det her grå, nemlig. Gray dye, og så skal vi bruge en af dem sammen med, så får vi light gray dye, okay? Og det kan vi så putte ind i den her. Sådan, og vi kan putte de der ind i, vi ikke skal bruge lige nu. Vi skal ikke bruge alle de der conveyor belts og den der hammer lige nu. Så skal vi have gray. Der har vi så light gray der, og så skal vi have, skal vi have glas. Det der skal ikke bruge så meget. Hvad gør jeg nu med min craft? Den tog jeg væk igen, fordi jeg er en hat. Okay, den der her med crafting. Det er ikke sådan, man stager til crafting. Sådan. Okay, stiller den. Stiller den derovre for nu. Og så tror jeg nok, det er sådan her, vi kan gøre det. Yes. Okay. Hov. Nå, farvel. Så kan vi nemlig lige fjerne det her. Nu bliver det mørkt. Beklager. Og så kan vi tage det her ind, så vi rent faktisk kan se, hvad der foregår. Okay. Vi kan sådan set også gøre det med dem her. Det gør ikke noget. De husker, hvis du er rimelig hurtig, jeg ved ikke, om det er i den her til, i den her udgave, men i tidligere udgaver af Minecraft, hvis du fjernede den blok, som en trapdoor sad fast på, så hoppede trapdooren også af. Men det tror jeg ikke, de gør længere, så det gør ikke rigtig noget. Okay, så kan vi stille en fakkel der, så vi kan se, hvad der sker, og så burde vi kunne teste den. Ja. Lad os håbe, jeg har lavet den rigtigt. Prøv at, jeg fjerner lige den der fakkel. Og jeg lavede den så stor, for at de burde kunne spawn heroppe. Hov, sorry. Okay, og I kan se, at de lander på de der. Og de dropper godt nok XP. Det er fordi, at jeg slog dem ihjel. Det er der nok ikke lige noget at gøre ved. Og dem derovre, de er ikke sure. Så lad os prøve ned og se, hvad vi har på den her platform. Dem hernede, de er heller ikke sure. Er du sur? Nej, de er heller ikke sure. Så kan vi så sætte sådan en platforms. Kan I huske den der, jeg har, der står og samler XP op? Eller der stod og samlede XP op? Den kan vi jo sætte op. Men her får vi så en masse af de her guld. Og guld er meget værd i den her pack. Så det er en cool måde at få penge på. Så tænker jeg, vi kan sætte nogle hoppers på her. Og så sætte den der pedestal op. Har jeg egentlig stadigvæk den? Jeg tror faktisk stadigvæk, den er oppe i oververdenen. Den tror jeg nemlig lige ved hente. Og så sætte op, undskyld, et eller andet sted hernede. Sæt nogle hoppers op her. Og sæt en af de der energy dæmser op. Energy. Jeg ved ikke, om vi skal prøve at tage toren. Den er lidt dyrere, men det gør ikke noget. Hopper. Så skal vi bruge nogle af dem der. Og så kan vi lave. Så hvis nu gør sådan her. Så kan vi nemlig stille den der haløjse der ovenpå. Okay, og så vi laver sådan her. Og så, jeg ved godt, jeg ikke har brug for, undskyld, jeg ved godt, jeg ikke har brug for dem ude siden, men det er simpelthen for, at der er ligesom fem, hvad hedder de, fem ruter for items at droppe og komme hen til. Så den her, den skal så lave et eller andet. Hvad skal vi sætte den til at lave? Jeg sætter den til at lave noget. Vi kan prøve at starte med diamant, fordi det ved vi sikkert, hvor hurtigt det går. Lad os putte den der ind i og sige, den skal lave diamanter. Og den modtager de der. Godt nok. Vi kan også prøve lige at smide de der ind i. Så det er så modtager den der, går i gang med at lave tingene. Så det er super. Ja, lad os bare sætte dem derude igen. Yes. Undskyld. Jeg har en tusse i halsen. Lad os prøve igen. Og se, hvad der sker. Vi kan måske sætte noget lys op. Det kan jeg ikke der. Vi kan her i siderne. Sådan der. Pipiu, der er derovre. Kom. Nå, du er død bare. Okay, hvad med dig? Du døde også bare. Kan vi ikke? Sådan. Tak. Og hvis jeg så har mit lootingsvær i hånden, så burde vi få mere guld. De skulle helst nå at spawne ude på de her cirkler her. Og det gjorde de også. Der kommer nogle nye. Og der er spawnet nogen. Hvad med dem, der er deroppe? Kommer de med?
Der spawn har sådan der, det er godt. Hvorfor bliver de ikke sure? Hallo? Jeg tror, de andre lige når at dø, før dem der, de bliver sure. Åh, oh, der kom en mere. Hej. Men hvordan går det med den her over? Den har fået lavet 7. lad os prøve at lave en test mere. Jeg tror faktisk lige... Nej, jeg tror lige, jeg henter den her... jeg tror lige, jeg henter den der XP-dims. Vi skal også have gjort noget, så de ikke kan spawne hernede. Lad os lige hente den der XP-dims. Wow, hej. Efter de spawner helt vildt og vader igennem der. Så den kan vi lige samle op. Lad os lige komme af med de her ting her. Dem skal vi ikke bruge lige nu. Og heller ikke de der hoppers. Okay. Og den der skal vi bruge. Så kan vi samle den her op. Væk, væk, væk. En knogle. Så hvis jeg venstre klikker på den der, så samler vi den op. Se, der er 300.000 XP ind i den. Det er meget. Sådan. Og så har vi den der pedestal. Så kan vi sætte den op herinde. Og så burde den samle alle de der XP op, som vi får fra de her zombie pigmen, når de falder ned og dør. Håber jeg. Okay. Så hvis vi nu stiller den... Det håber jeg, den kan. Hvis vi stiller den der, kan jeg så stadig åbne den? Det kan jeg. Og nu der er lys, så vi burde måske half-slap det her, for ellers så kan de zombie pigmen spawne hernede på den her. Højreklik, og så slå den... Nej, jeg skal først... Ja, nu samler den op, men der har ikke noget sted at putte dem hen. Så vi skal lige M, så vi aktiverer den her, højreklik, og så aktiverer den. Okay? Tror jeg. Så de ligger nede i de der huller. Skal vi prøve måske med noget carpet? Har vi noget carpet? Carpet, det har vi ikke. Det kan vi lave senere. Lad os prøve at teste det her nu. Det er altid så spændende at lave sådan nogle mobfarms. Jeg elsker at lave mobfarms i Minecraft. Det er noget af det, jeg holder mest af. Sådan. Jeg kan se, at dem, der kommer op fra der, de løber bare hen og hopper ned. Så de har ikke noget mod at tage det der to blok drop. Og de bliver alle sammen skubbet ned i det der hul. Og dør dernede. Og de andre, de bliver ikke sure. Jeg tror, vi skal have gjort sådan, så de ikke, så de ikke kan spawne hernede. Det må jeg lige gøre. Men jeg lægger stadigvæk XP her, fordi de kan ikke komme op af de her. Hvad har den her lavet nu? Den har lavet 2, men det var også kun et lille forsøg. Jeg tror, jeg vil prøve at arbejde lidt mere på den, og så komme tilbage lige om lidt. Jeg tror også, videoen vil være lang, så vi skal nok til at stoppe. Men jeg er tilbage om 2 sekunder. Nu har jeg fjernet min platform hernede og sørget for, at de half-slaps, der er her i nærheden af min portal, de er nedre half-slaps, så der ikke kan spawne noget på dem. Og ovenpå den her har jeg lagt half-slaps. Jeg mener, at items skal blive samlet op igennem dem. Jeg kan se, hvordan de forsvinder. Og så burde de ryge ind i her. Ja, godt. Så nu burde vi kunne teste den her for en sidste gang. Jeg har haft en gas til at spawne herop, mens jeg var dernede. Fordi de kan jo spawne på de her walkways her, de her gangstier. Det kan godt være, at jeg lige skal have dækket dem. Nu må vi se. Lad os prøve at se. Vi skal helst have dem til, at... De ser ud, som om de alle sammen lander på platformen dernede. Vi skal helst have flere til at spawne. Og så nå at blive sure af de andre, eller hvad man skal sige. Så jeg ikke skal stå og aktivere dem hele tiden. Det skal helst være så mange, der spawner, at dem, der er sure, smitter dem, der ikke er... Ligesom dem, der de bliver smittet med dårligt humør, hvis man kan sige det sådan. Så... Nu skal de nå at spawne, inden de alle sammen falder ned. Så nu kommer nogen derover. De nåede ikke at blive smittet med dårligt humør. Undskyld, min hage knækkede. Og han døde bare. Sådan. Så det skal jeg lige arbejde på. Det kan være, jeg skal have nogle... Det kan være, jeg skal forøge området, de kan spawne i. De burde være langt nok væk. Jeg mener, der er... Se om vi kan nå at tælle. Så hvis vi tæller fra, hvor jeg står, så er der 1, 2, 3, 4 huller her med hullerne. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 2, 3, 2, 24. Herfra og ud kan de spore, når jeg står derinde i midten. Så den her plads her. Det burde sådan set være nok. Okay, lad os prøve at se. Den der XP-opsamler, den samler ikke op over i den her side, kan vi se. Okay, det er fair nok. Det går nok. De burde despawn. Og jeg tømte den her, inden jeg lavede den lille test, så vi fik 12 fra det der.
Hvis vi nu kan få den til at stå, så vi bare kan AFK herinde, så kunne den være, så kunne det være en god farm. Men som det er nu, så når de ikke at blive sure. Det næste hold når ikke at blive sure. Så det må vi, det må jeg kigge på næste gang. Men jeg vil stoppe for nu. Mange tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, I har nyt afsnittet. Hvis I kunne lide det, så ved I, hvad I kan gøre. Og så ses vi alle sammen næste gang. Pas på dig selv og dem, du kender. Hej hej. Hov, jeg kan flyve.